Når man så har hæklet så mange runder på sin oldemor-firkant, som man vil have, så skal man jo afslutte dem og hækle dem sammen. Jeg har valgt at hækle dem sammen med den sorte farve her, så mit tæppe, som jeg skal lave, bliver sort i grundfarven. Det gør man på den måde, at når man har hæklet den sidste runde, så lader man være med at klippe snoren af. Og så tager man sin anden firkant, og den man lige har hæklet færdig her, og lægger ret mod ret. Så skal de hækles sammen. Der går man ind i det første hul, sådan der, og trækker snoren ud igennem. Så har de to der. Så kører man den ene under den anden. Det bliver lidt svært at se her, men man skal ned i hver af de her huller, ind igennem her, så der ligger 2 snore der, ind igennem det næste. Fang snoren der, og træk ud, og træk igennem. Det er vigtigt ikke at stramme. Det gør man igen ved det næste hul. Og det næste hul herovre. Trækker igennem. Og igennem der. Og det tredje. Og træk igennem. Og igennem. Så er jeg kommet til det næste store hul. Og sådan kan man altid kontrollere, at man skal igennem 3 lykker for hver af de her grupper, man har. Og så skal man igennem det store hul. Og igennem der. Og det fortsætter man bare med. Hele vejen hen. Og jeg trækker lidt ud her, for at jeg er sikker på, at den ikke er for stram. Når man så er færdig, så kan man vende den om. Og så følger de hinanden hele vejen hen. Og så får man sådan en kant her på bagsiden.